Kender du det der med, at man smider rudekuverterne ned i en skuffe, eller måske endda i skraldespanden, uden at åbne dem først? Og at man i sit stille sind går og gror for den dag, hvor foden måske kommer og banker på, fordi man godt ved, at den ikke kan blive ved med at gå. Jeg kender det desværre lidt for godt, fordi dem var jeg en af engang for mange år siden. Jeg er ikke en af dem, som er født med sådan en naturlig sans for økonomi. Det vil være synd at sige i hvert fald. Grunden til, at jeg er blevet bedre til økonomi i dag, det bunder nok i 2 forskellige ting. Og den ene er, at jeg simpelthen har lært på den hårde måde. Nød lærer nøgne kvinder at spænde, kort og godt. Og den anden er, at jeg så har taget mig en uddannelse med en økonomisk baggrund. Men hvis vi lige rejser tilbage til 1999, hvor jeg stadig ikke har taget min uddannelse, og jeg for den sags skyld stadig heller ikke har lært lektion vedrørende økonomi, så stod jeg dengang i en situation, hvor jeg havde en masse klatgæld. Og jeg havde bare ikke penge til at betale alle de her afdrag på alt det her klatgæld. Så rudekuverterne, de væltede ind. Jeg har prøvet at få min telefon lukket, fordi jeg ikke kunne betale min telefonregning. Jeg har prøvet at få lukket for mit strøm de sidste par dage af en måned, fordi jeg ikke har penge til at betale strømregning, så jeg har måttet bo hos en veninde i nogle dage, indtil der kom penge igen, og jeg kunne betale. Jeg har prøvet at gemme mig, når foden bankede på døren. Jeg har også prøvet at møde op i fodretten. Jeg har prøvet at blive meldt i RKI. Jeg har prøvet rigtig mange ting, når det kommer til gæld. Så når jeg siger, at jeg har lært på den hårde måde, så mener jeg virkelig, at jeg har lært på den hårde måde. Men hvis du nu kan lære af mine fejl, så er der ikke nogen grund til, at du selv skal lære på den hårde måde. Så jeg synes bare, at vi skal kaste os ud i det, og få kigget på, hvordan vi kan få styr på det her gæld. Det jeg gerne vil tale lidt om i dag, det er, hvad man kan gøre, hvis man føler, man er ved at drukne i gæld fra mange forskellige kreditorer. Det kan være, at man har taget flere forskellige forbrugslån, har en stak kontokort og kviklån, minilån, sms-lån, den form for gæld. Afdragene kan meget hurtigt løbe op, hvis man har flere forskellige kreditorer samlet på den måde. Altså hvor gælden er spredt ud på mange forskellige, i stedet for at være samlet et sted, som for eksempel ved et banklån. Det er typisk den form for gæld, folk har samlet sig, når de deltager i sådan noget som luksusfælden. Men det er altså ikke nødvendigt at deltage i luksusfælden for at få styr på din gæld og komme tilbage på sporet igen. Det første, jeg foreslår, du gør, det er at undersøge, om du muligvis kunne være berettiget til at søge gældssanering. Hvis du er i tvivl, om du kunne være en af dem, så kan du eventuelt gå ind og se den video, jeg også har liggende herinde på den her YouTube-kanal, om lige præcis gældssanering. Den forklarer rimelig godt, hvem der kan søge gældssanering, og hvornår man kan søge gældssanering. Hvis du har gæld til det offentlige, og du har været på kontanthjælp i en periode på minimum 4 år, og du nu står for at skal i arbejde, eller på flexjob, eller under uddannelse, eller eventuelt revalidering, så har du faktisk også mulighed for at søge det offentlige om eftergivelse af din gæld. Jeg indsætter et link i videobeskrivelsen under den her video til ansøgningsskemaet, man skal bruge til det. Hvis du nu hverken kan få gældssanering, og din gæld heller ikke er til det offentlige, men din gæld måske mere ligner, din gældssituation ligner den situation, jeg også stod i tilbage i 1999 med alt muligt forskellige klatgæld til forskellige forbrugslån, så er der faktisk kun én ting at gøre, og det er at starte fra en ende af. For at kunne starte fra en ende af, så er du nødt til at starte med at danne dig et overblik over din gæld. Og for at gøre det, så er du nødt til at ind i skuffen og finde alle rudekuverterne frem og få dem lukket op. Så skal du have sat dig ned med pen og papir, fordi det du skal have lavet nu, det er en liste over alle de forskellige kreditorer du har. Du skal simpelthen have skrevet op, hvem og hvor mange forskellige kreditorer du har. Når du har fået lavet listen over alle dine kreditorer, så skal du ind og have fundet ud af, hvad restgælden den er hos hver enkelt. Altså hvor meget du skylder hos hver enkelt kreditorer. Det tal, det får du på listen.
Udover restgælden, så skal du også have fået et andet tal på, og det er størrelsen på det månedlige afdrag. Det kan godt være, at du ikke afdrager noget lige nu, fordi du bare har ladet brevene ligge lang tid, men højst sandsynligt så foreligger der en eller anden form for aftale om, hvad det månedlige afdrag det skulle ligge på. Det tal det skriver du også på listen. Når du har gjort det, så skal du gerne have en liste, der ser nogenlunde ud som i eksemplet her. I tabellen her har jeg listet nogle fiktive kreditorer, og det kan sagtens ske, du har mange flere, så bliver listen bare desto meget længere. Så har jeg indsat restgælden på dem hver især, samt afdraget på dem hver især. Når det er kommet dertil, at du ikke har penge til at betale alle dine kreditorer på én gang, så bliver tricket simpelthen at vælge 1 eller 2 eller muligvis 3 ud, afhængig af hvad din økonomi tillader, som du så betaler ud, før du begynder på de næste. Hvordan finder du så ud af, hvor mange din økonomi kan bære at betale på ad gangen, og hvilke kreditorer du skal udvælge til at starte med? Du bliver nødt til at starte med at lave et budget. Og hvis du synes, budget lyder som en fremmed for dig, så skal du ikke være ked af det. Så ligger der også en video omkring budgetter, og i videobeskrivelsen ligger der et link til, hvor du kan hente en gratis budgetskabelon, som du kan bruge til at udfylde. Videoen hedder Kontaktfladens budget for 2014 og ligger på den samme YouTube-kanal, hvor den her video også ligger. Når du udfylder dit budget, så starter du fra en ende af med at udfylde indtægter og udgifter, men du undlader at udfylde nogle af udgifterne for din gæld. Du starter med kun at påføre de absolut nødvendige udgifter, boligomkostninger, daginstitution, børnepenge, licens, forsikringer, dine normale udgifter. Altså du undlader at føre dine gældsudgifter på i første omgang. Når du har gjort det, så skulle du gerne komme frem til et eller andet givet rådighedsbeløb. Ud fra det rådighedsbeløb skal du så nu vurdere, hvor meget mere du mener, du kan undvære til gæld. Det kan være, at det er 500 kroner, det kan være, at det er 1000 kroner, det kan også være, at det kun er 300 kroner. Det vil være helt individuelt, og det vil være en vurdering, du selv bliver nødt til at foretage dig. Lad os sige, at du kommer frem til, at du kan undvære 800 kroner hver måned, og så stadig overleve og betale dine andre regninger. Desværre så har du månedlig afdrag hos alle dine kreditorer for 3500, så det udgør lidt af et problem, når du kun kan undvære 800. Men i stedet for helt at undlade at betale nogle af dine kreditorer, fordi du ikke har råd til at betale dem alle sammen på én gang, så udvælger du nogle 1 eller 2, eller hvor mange der nu er plads til at modtage de her 800 kroner, som du kommer frem til, at du kan undvære hver måned. Er det så ligegyldigt, hvem du vælger? Nej, det er det ikke. Her der skal du være taktisk, og så skal du starte med at vælge at betale den gældspost ud, som er mindst først. Hvis vi kigger på det eksempel, vi havde før, det fiktive eksempel på gældsposter, jeg havde lavet før, det kommer lige her. Og her kan vi se, at det er Ikano Finans, som er den mindste post med en restgæld på 12.500 kroner. Det er ikke størrelsen på afdraget, vi kigger på her, det er størrelsen på restgælden. Så du skal altså vælge den post, som har den mindste restgæld. Hvis du nu havde haft 2 poster, hvis afdrag til sammen gav de her 800 kroner, som du er kommet frem til, at du kan undvære, så havde du valgt at betale på de 2 poster her til at starte med. Det har du imidlertid ikke i det her tilfælde, som det fiktive tilfælde, vi har lavet her. Her er der Ikano Finans med et månedligt afdrag på 500 kroner. Det næste afdrag, det ligger på 650, så tilsammen der giver det langt over de 800 kroner. Så i det her tilfælde, der nøjes vi med at starte med at betale til Ikano Finans. Og nu kommer det helt skøre så, fordi nu fatter du knoglen, og så ringer du til Ikano Finans, og du beklager mange gange, at du ikke har fået overholdt din afdrag i et stykke tid. Men bedyrer, at du fremover gerne vil afdrage med 800 kroner i måneden, i stedet for de tidligere aftalte 500 kroner. Samtidig så beder du Ikano Finans om at oplyse dig om en dato for, hvornår du vil være helt færdig med at betale gælden hos dem, når du betaler 800 kroner hver måned. Den dato, den skal du bruge, når du tager røret og ringer til den næstmindste kreditor, og i vores fiktive tilfælde her var det DER. Så nu ringer vi til DER,
Og så fortæller vi dem, at vi er godt klar over, at vi ikke har betalt i et stykke tid, og desværre så ser vi os i det næste stykke tid fremover heller ikke i stand til at betale, da vi har en masse kreditorer, og de er bare en på en lang liste. Men vi har nu lavet os en betalingsplan, og vi har en dato for, hvornår vi kan påbegynde at betale afdrag til dem. Og så giver vi dem så datoen, som vi har fået fra Ikano Finans, datoen, hvor vi er færdige med at betale til Ikano Finans, fordi det bliver datoen, hvor vi påbegynder vores betalinger til DER. DER får også at vide, at de under den forudsætning, at din indtægt ikke ændrer sig til det bedre i den tid, der går, til du når frem til den dato, også vil kunne få 800 kroner. Og så beder du dem ligeledes om en udregning på, hvor lang tid det så vil tage at betale gælden ud, så du får en dato, du kan give videre til den næste kreditor på listen. Og sådan fortsætter du simpelthen, til du har været hele vejen igennem. Det er ikke sikkert, at alle dine kreditorer de vil blive glade for den her nyhed, og især ikke dem, der ligger sidst på listen, men de fleste kreditorer ved også godt, at de kan ikke blive kortfranskaldet. Og i det mindste så viser du, at du har taget handling på det, du har lavet en handleplan for, hvornår og hvordan og hvor meget du kan betale, og til hvem du kan betale. Og så kan du faktisk ikke gøre det bedre. Hvis nu du er i den situation, at du faktisk betaler på alle dine afdrag til alle dine forskellige kreditorer, men at det plukker dig så meget hver eneste måned, at du stort set ikke har til mad på bordet, så følger du stort set næsten den samme plan, og så bliver planen med at vælge den mindste kreditor, eller den med den mindste restgæld først, faktisk endnu bedre. Fordi hvis din situation er sådan, så vil jeg foreslå, at du tager den kreditor med den største restgæld, som højst sandsynligt også vil være den med det største afdrag. Og du kontakter vedkommende og fortæller dem, at du er nødt til at sætte dem på hold i et stykke tid, fordi du ganske enkelt ikke har råd til at betale alle de afdrag på alle de kreditorer, du har, som din økonomiske situation ser ud lige nu. Herefter så koncentrerer du dig simpelthen om først og fremmest at få betalt den mindste af dine restgælde ud. Hvis vi igen forholder os til det fiktive tilfælde, vi lavede før, så var vores mindste restgæld Ikano Finans. Din største kreditor var lånt let med et månedligt afdrag på 1.400 kroner, og det er den kreditor, du har sat på hold. Ud af de her 1.400 kroner, der har du muligvis brug for at tage 1.000 kroner på din husholdningskassen, så du har råd til at købe mad hver måned. De 400 kroner, der så er tilbage ud af de 1.400 kroner, dem smækker du nu oven i afdraget på de 500 kroner til Ikano Finans. Så Ikano Finans fremover nu får 900 kroner hver måned, indtil de er betalt ud. Nu kommer det til at gå endnu hurtigere med at betale Ikano Finans ud end først planlagt, fordi du giver dem 900 kroner hver måned i stedet for 500 kroner. Og når Ikano Finans så er betalt ud, så bevæger du dig videre og kigger på den næstmindste kreditor, du har. I vores tilfælde her var det DER, som månedligt får et afdrag på 650 kroner. Nu tager du så de 900 kroner, som du før afdraget til Ikano Finans, og smækker oven i afdraget til DER. DER får så nu 1.550 kroner hver måned, og det lån det kommer til at gå endnu hurtigere med at komme ud. Og på den måde så fortsætter du simpelthen hele tiden med, og hver gang du har betalt en gældspost ud, så tager du de penge, du har brugt i månedlige afdrag til den gældspost, og smækker oven i den næste, altså den næstmindste. Hele tiden sørg for, at du koncentrerer dig om den med den mindste restgæld, fordi det er den, du hurtigst kan komme af med. Til syvende og sidst, så når du på et tidspunkt, så når du derhen til den, du har sat på hold. Og når du så bliver i stand til at begynde at afdrage til dem, så bliver det med et pænt stort månedligt beløb. Og så skal den nok også hurtigt komme ud i verden, når du først får begyndt på den. Så det handler om, det er at spille med åbne kort over for dine kreditorer, og så ellers lave dig en betalingsplan, hvor du koncentrerer dig om en af gangen. Og hvis du gør det, og du følger din plan, så skal du også nok ende med at blive gældfri. Og så bliver du fri for alle de rudekuverter, og du bliver fri for besøg fra foden. Det var alt, hvad jeg havde. Hvis der er nogen, der har nogle spørgsmål, så er I velkommen til at stille dem i kommentarfeltet under videoen. Tak fordi I så med. Hej hej!